velkommen til iFor Talent Tutorials. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan admin-delen i Talentbanken fungerer. Og den finder vi heroppe i hovedmenuen. Og herinde der har vi så forskellige faner, alt efter hvad det er, man vil rette og holde overblikket over. Den første fan, det er klubber. Så der ser vi simpelthen alle klubber, som vi har sat ind i Talentbanken. Der er det vigtigt, at man ikke har dubletter, og man ikke har flere af samme navn. For eksempel så har vi en her, der hedder A.C.Horsens og en A.C. Horsens. Og det vil jo give nogle problemer, når vi senere skal finde spillere fra Horsens. Så hvis man gerne vil lægge en klub ind under en anden, så gør man det ved at vælge det rigtige navn. Det er så A.C. Horsens uden punktum. Så trykker jeg på import. Så vælger jeg den, jeg gerne vil importere, det er så A.C.Horsens. Og så er det hurtigt. Så er det. Så nu har vi kun én klub, A.C. Horsens. Og alle kamprapporter og så videre fra det andet navn er også importeret henover. Herinde der kan man også oprette nye klubber ved at trykke her, hvis der mangler en klub i talentbanken. Man har helt overblikket over klubber her i hvert fald. Regioner. Det kan være, hvis man har forskellige scouts i forskellige regioner. Nordeuropa, Sydeuropa, Storbritannien osv. Det har vi ikke i den her talentbank. Spillerpositioner. Det er jo så de forskellige spillerpositioner, vi har i vores talentbank. Her kan man også oprette en ny spillerposition ved at trykke her. Ja. Og man kan redigere i dem og slet i dem. Ligaer. I forhold til, hvis man vil søge på, hvad man har fundet af spillere i forskellige ligaer, og ja, filtrere på det her, finde spillere ud fra det. Landen fungerer fuldstændig ens. Opret nyt land og redigere land, slet land. Aldersklasser, hvis man vil filtrere, hvis man vil søge sine spillere ud fra forskellige aldersgrupper. Så. Analysekriterier, det er til analyseopgaver, hvor man har de forskellige kriterier, man kan indsamle data på, for eksempel sidste fjerdedel, alle omstillinger, der kommer ind på sidste fjerdedel og giver farlige afslutninger, om det lykkes eller ej og så videre. Alle de her kriterier her kan man sætte ind her. Kampnotekategorier, det er hvis man vil lave noter på sine scouting-opgaver, så er der forskellige kategorier, man kan gøre det ind under. Samme spillernotekategorier og holdformationer. Herinde kan man sætte de forskellige formationer, som man kan vælge ud på appen. Flytte på de forskellige spillere, hvor på banen de skal være, og indstille hvilken formation man vil have som default. I det her tilfælde er det så 4-2-3-1. Men det er alt sammen i admin, at man styrer det. Og det er stort set det samme i alle fanerne, man gør for at oprette nye klubber for eksempel, og redigere klubber. Så det er det, man kan i admin. Tak fordi I kiggede med.